Alle sammen, velkommen til en ny video, woo! Og i dag spiller vi Taps igen. Og som I nok godt kan huske, så er vi nødt til den her rundt i det. Og jeg kan allerede se nu, at vi har krøvet til Weaver. Så det er derfor, jeg ikke vandt der sidst. Jeg starter med at prøve nogle skeleton archers. Please, bare... Åh oh, nej. Nej, de er døde. De er døde. Ja, de er døde. To. Kun én af dem ud. Hvor er det så træt? De bliver one-shotter. Så vil jeg også tænke, at de bliver one-shotter. Det er lidt dårligt, hvis Skeleton Nachos, når de bliver one-shotter. Jeg tror faktisk to af dem ud. Men vi har ikke... Hvad skal jeg så nå? Og... Warrior. Okay, det ser jeg også. Warrior. Så hopper de jo op på dem. Så det skader dem meget. Men det er jo godt. Men... Det går måske ikke helt godt, som vi havde regnet med. Okay. Lad os se her. Hvad kan vi? Potion til os. De har, men så har de altid blandet, betyder de fra en forhold. Skal Healthlings! Yeah! Come on! Så alle sammen.
de er faktisk væk. Du skal bare tage dem. Det er mig og en anden. We're gonna live forever. Oh no. Ah, nej. Jeg har et liv tilbage, siger jeg. Nej, du skyder ham. Men jeg tror faktisk, sådan jeg gør det. Fordi det skader rigtig meget. Ja, det så vi gør det. Vi gør det. Der kunne en af dem tilbage. Ja! Woo! Sådan gør man det. Okay. Så nu er der de her squirrels-fing ting og mages. Det burde ikke være så svært. Det er ikke så svært. Okay, hjælp bare det. Åh, jeg er meget med på mine snakes. Kan ikke tage... Ja, jeg tog under træet. Lad os lille ud. Ui, hvorfor har han der guld? Hvorfor har han der guld? Vi har. Ja. Yeah. Easy peasy. Lad os peasy. Okay. Der er de der folk med økser og skjold. Og det ligner sådan en pil. Ah, det her bliver den nemmeste i verden, der nogensinde har eksisteret på jorden. Hej. Hvor er det nemt? Hvor er det nemt? Åh, hvor er det nemt? Hvad er det nemt? Og det er så nemt. Og det er så nemt. Easy peasy lemon squeezy. Okay, der er de der høje mennesker. Og så er der potion, så er der også real personer og sådan noget. Okay. Easy. Det kunne nærmest ikke være nemmere der. Og så bare... Der. Altså, de har jo ikke en chance. Og nu er det godt tid for at sige, at når vi er færdige med enten let's play eller tab-scenen, så så tænker jeg, at jeg starter en slime ranger-serie. Ja. Eller en planet base-serie. I kan skrive ned i kommentarerne, om I har set en slime ranger-serie eller... Jeg tror lige, at jeg tager lyden lidt ned. Men vil I have set en Slime Ranger-serie? Eller en Planet Base-serie? Det kan I skrive i kommentaren. Ja. Okay. Ajja! Ingen gang. Hallo, fuck. Åh, nej. Når jeg er døden! Haha, easy. Dødens er det stærkeste i verden. I har ikke den mindste chance. Ej, ja!
Hør med her. Yes! Stop! Woo! Let's go! Okay. Jeg har også prøvet at sådan holde min video sådan 25 minutter eller under der. Fordi ja, så er det ikke alt for lange. Det har jeg også prøvet på her for tiden. De har spyd, skjold, og så har han har den der ting, der skyder pil. Og vi har ikke råd til ham her. Okay, lad os se, hvad vi kan få. Vi kan få en kaptajn. Howitzer, ja. Perfekt. Tag dem! Så er der lige... Okay. Måske her hvor halvflægsene, de er gode, fordi at, de er jo måske har svært at blive ramt. Se. Nu er der en masse, der ikke går. Nø! Men de skader ikke så meget, det der ting. Farveler. Og jeg har det lige med dem, der kan flyve. Jeg tager dem. Dem der, der kan flyve, hvad hedder de nu? Hvad hedder de, der kan flyve nu? Valkyrie. Ja. Og ja, så de andre, de tager dem dernede. Og jeg flyver hen og tager den der bær. Jeg flyver over og tager den der. Nej! Det ramte mig, mens jeg faldt ned efter den. Den her gang har jeg den. Den her gang har jeg den helt klar. Okay, dø! What? Hvordan gjorde den det stadig, når han der var død? Ja! Yeah! Det var det rigtige, jeg gjorde. Okay, to fyre med skøn. Og 1, 2, 3. Ej, jeg gider ikke til. Og så nogle katapulter og det der. Og det her bliver nemt, jeg har far råd til ham. Men for ham har han tænker, at han at dem her. Nej, jeg har nogle af dem her. Fordi at, der er det der katapult. Nej, denne gang, så tager jeg bare skjoldene først. Ja, jeg mener, dem der skyder en bur og pil først. Au! Hey. Ja, det var sådan, man skulle gøre det. Hvem er stadig lige? Og dig er død. Godt så. jeg har råd til en til dem her. Og så tager jeg bare en shotcaster. Og et par vampires. Og en skeleton warrior. Ja. Ej! Hejja! Hey, Archer! Say goodbye! Victory! Ham der Weapon Fion, der ikke? Han carrier holdet hele tiden. Jeg har en plan.
virker min plan? Spørgsmålet om min plan virker. Yes, det virkede. Det var at tage, var at tage de der var på jorden først, og så tage de der op i luften. Okay. Ej, I tror, I har en chance. Men vi er dødens vagter. Vi er underverdens vagter, og vi kommer for at tage jer med ned i underverdenen. Og ned i underverdenen. Der var I her til. Ah! No! No, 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 no. Prøv at tage et skelet, når du skyder på pil først. Og hvorfor skader de der skyder på pil så meget? Det er en god pil, fordi de come on! Okay. Ved du hvad, så gør vi bare sådan her. Fordi ja, vi er underverdens vagter. Døden sendte os i stedet for ham, fordi han ikke gør det. Men vi er også underverdens vagter. Udover at vi bliver dræbt på et hug, og vi er allerede døde, så hvis vi bliver dræbt igen, så er vi døde for evigt. Sådan lidt genoplevet, som vi var helt lige omkring før. Oh no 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 no! Au. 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 Wow. Okay. Gør vi her med det her? Jeg tror, det er blevet den sidste, så videoen ikke bliver alt for langt. Og så, ja, det er blevet den sidste runde. Og så fortsætter vi i næste video. Sådan noget. Ja, senere. Der er tre af dem. Okay. Og nogle skeleton archers. Og en warrior. I front. Okay, take him out! Han er også død! De er også døde. Ej, du skal ikke komme her. No! Nej! Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Bump for us. Come on. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ow. Okay, okay, okay. Have faith, have faith, have faith. Så ske, fordi I dræbte mine healers. Det her er for jer, healers. Det her er for jer. Godt så. Okay, okay, okay. Men ja. Ja, men det her video, hvis I har med mig, så ved like, subscribe, eller sige mærke til, fordi I så med, og... Vi ses! Hele tusser! Whee!